stiller vi om til noget, som forhåbentlig er lidt mere glædeligt end tilstand i Syrien. Her kommer vejrudsigten med Frida og Mathilde. Godmorgen og velkommen til vejrudsigten. I dag er vi rykket herud til forvejr, og det er typisk forårsvejr. Bladene er sprunget ud, og alt er grønt og dejligt. Der er en meget skiftende vejrudsigt på vej. Vi skal både have sol, vind og regn de næste 3 dage. I dag vil det være fint vejr med lidt solskin op til 13 grader. Lidt overskyet her i vestlige dele af landet og meget lille chance for regn. Hvis vi ser videre på resten af dagen, vil det blive koldere, og skyerne vil trække op over landet. Så det er mere nyde vejr her om formiddagen. Det er først begyndt at regne i hernede på aftenen, og vinden tager først til en gang om. Og nu går vi så videre til vejrprognosen for de næste 3 dage. Helt der i morgen bliver helt op til 11 grader og regn til meste dag. Nogle steder vil der endda være helt op til 20 mm hen på formiddagen. Vinden vil være frisk og op til 10 meter i sekundet. Regn stiller af hen ad aften, og vejret klarer lige så stille op hen på natten. Mandag vil solen vise sig igen, og skyerne forsvinder mod øst hen med morgen. Lidt vind og graden vil stige helt op til 18 grader. Det skiftende vejr skyldes en koldfront, der vil til os her de næste dage. Seerne vil bare så sidde og sende nogle flotte vejrbilleder her